Hej, denne lille meditation er en meditation, hvor jeg går ind og aktiverer dit lys i dig selv i Kristusenergien. Find et sted, hvor du kan sidde godt eller ligge godt til rette, og slap fuldstændig af i kroppen. Tag en dyb vejrtrækning og slap fuldstændig af. Går du ind i dig selv, føler at du mærker dig selv indvendigt, føler at du har kontakt med dig selv, og føler at der er fuldstændig ro over dig. Der er ingenting du skal nå. Der er ingenting. Ingen larm omkring dig. Ingenting. Bare ro.